den er. Ja, I guess. Der er en ribbon. Skal vi ikke slå hende ihjel? Kan du ikke gå rundt i hende eller noget? Jeg kan godt slå hende ihjel. Okay. Nå, hvad hedder det med meeps lige nu? Okay. Jeg synes det der, det var et manly move. Det skal du have. Mit move, det var fantastisk. Jeg fik en spree. Ja. Mads, I don't think that's number one. Ja, Mausha. Han er, du skal huske på, at han er en masse. Hej. Det skal komme op mod mig, eller hiv lidt i dem. Jeg hiver og slår alt hvad jeg kan. Bare bruge nogle abilities, så er jeg happy. Det gør jeg. Der er en pink ward. Fuck af med dig. Pas på, bag dig. Ah! Kan du så? Jeg synes, han er nederen. I got this. Tattoos and Rune Prison. I got this. Really though?